Stermann & Schipsmark er en ordreproducerende virksomhed. Vi arbejder med hydraulik og blandt andet testanlæg til hydrauliske komponenter. Vi har kigget på 2 emner til 3D-print. Den ene det er en palette. Det viser sig nok, at omkostningerne ved 3D-print, det emne er så stort, at de er lidt for høje. Så lige nu kigger vi faktisk mere på en nøgle, hvor der sidder en spline i den ene ende, og i den anden ende er der så et hul med en notgang. De potentielle gevinster ved at få emnet 3D-printet, det er blandt andet tiden. Produktionstiden er cirka den halve ved at få den 3D-printet kontra konventionel bearbejdning. Så er der også en gevinst, der hedder vægt. Det er ikke så vigtigt lige for det her emne her, men det er det alligevel, fordi at det sparer noget materiale, og derved bliver prisen lavere på 3D-print, inklusiv efterbearbejdning, så den lavere end ved konventionel bearbejdning. Så alt i alt er der mange gevinster ved det egentlig. Vi valgte at deltage i det her forløb, fordi vi har mange projekter, hvor det er få antal hver emne, og potentialet i det er, at vi måske kan finde nogle steder, hvor vi kan vægtoptimere. Det kan være, hvis det er en hydraulikblok, at vi så kan lave noget flow-optimering og kan lave nogle mindre emner, end det vi plejer at gøre. Så alt i alt nogle mere optimerede emner, at vi kan få ud af det.